seneste siger ned. Så hold dog for helvede kæft! Tak for det! Jamen goddag, mit N-ord. Hvordan skærer den, min hjemmedreng? Er det virkelig sådan, du opfører dig, hva'? Når en af dine venner laver en simpel fejltagelse? Jeg laver et flyvecirkelspark på dig, hvis du nogensinde gør det igen, din bums. Giver det anledning til spørgsmål? Så slap dog af, mand. Jeg kan love dig for, at du ikke bliver inviteret til min trailerpark fødselsdagsfest. Det gjorde faktisk ondt bare, så du ved det. Hvem fanden er du overhovedet? Her kommer du ud af det blå, råber af min tante, kalder mig for N-ord og falder i min have. Hvad ville du have gjort? Det var sgu da sjovt, mand. Jeg beklager. Jeg godtager din undskyldning. Okay. Nu er vi gode venner igen. Aha! Der fik jeg dig fandme din bange buks. Du er jo hyldende morsom. Du skulle have set dig selv, mand. Nej. Jeg skal skide. For satan og helvede ikke igen. Pis. Hvad for noget toiletpapir. Seriøst, hvad fanden? Jeg har nogle maveproblemer her for tiden. Nej, det lyder sgu ikke så godt, det der. Giv mig lige 2 sekunder, jeg skal lige skide færdig. Okay, sådan der. Så tror jeg, vi er der. Hvor kom vi fra? Nå ja, hvis du nogensinde griner af mig igen. Slap af en gang og fortæl mig, hvad det er, der foregår. Jeg er bare sur på min ven Mikkel. Så må du ringe til Mikkel og få fastgjort de ting, der har skabt problemer i jeres venskab. Fordi du skal fandme ikke komme her og skide i bukserne på min gade